Et Trinity, så hedder det her Big John. Det er et 66 millioner år gammelt skelet af dinosauren Triceratops, noget i den dur, der naturligvis også har fået et navn, som sagt Big John. Hvor han ligesom opbevarer det her køb, det melder historien ikke helt noget op, men det må kræve noget af en cardboard, ikke? Og man tænker, de der navne der, er det arkeologerne, der plejer deres ego, eller hvad det er at kalde det, de her ting? Ja. Men altså, på trods af sin høje pris, så er Big John jo sådan set ikke et særligt unikt skelet, for lige præcis de her triceratops, dem har man altså hundredvis af fund af. Men en, der til gengæld er noget mere unik, det er ham her. Big Stan, eller dinosaurens Stan her. Det var så i 2020, at han blev solgt, nu siger han, men det er jo så fordi, vi kalder ham Stan, for mere end 200 millioner kroner. Og på den måde blev der altså sat verdensrekord for den dyrest solgte dinosaur. Og Stan viser faktisk tilbage til den amatør arkeolog Stan Sakrison, som altså fandt ham skelettet tilbage i 1987. Det er ikke helt tilfældigt, at det netop blev Stan, der satte rekorden. Stan beskrives som en af de mest komplette fossiler med 188 knogler og et flot tandsæt. Ja, og så på den det måde... Koster, du. Det er ikke gratis. Nej. Men altså, hvis man er i ligaen for at have de der mange hundrede millioner til overs, men ikke lige ved, hvad man skal bruge på, så kan man jo gå ud og gå på dinosaurmarkedet. Det kan man. Således er vi ligesom godt i gang med onsdagens Godmorgen Danmark. Jens, du står med et overblik over det.